Du dør nu. Nej, det gør jeg ikke. Jeg er nået lige væk. I jorden forsvandt. Hvad så det allesammen? Det er Kobe Sasaki her, og vi er klar med noget mere TNT Lucky Block Race. Det er faktisk ikke TNT Lucky Block. Det er ikke TNT, det er Dr. Who. Hvem? Gemmer noget vejen i en kæmpe bøf. Det er Dr. Who. Nå. Ja. Vil du have en kæmpe bøf? Jeg skulle have sagt hvem igen. Nå, giv mig en. Hvem? Ja. Den er stor. Åh, to kæmpe bøffer. Men den tager et ondt år at spise. Ja, ja, ja. Det er mega lang tid om det. Ja, det, kan man overhovedet spise dem? Det ved jeg ikke, det tror jeg godt man kan. Jeg havde en, det var så et andet map, men der fik jeg også en, der var sådan overhovedet ikke lige så stor, men den kunne jeg godt spise. Ja, okay. Man fik ikke sådan super meget af det. Jeg har fået en knockback stick 25 kroner, det skal du også lige være testperson for. Okay, prøv. Wee, hej hej. Oj, hvis der du hopper oven på den her, så kan jeg fyre dig ned ad banen, se hvor langt du når. Okay, det kan vi godt. What, der gik lang tid, hvad du røg ned, boy. Er du klar? 3, 2, 1. Nej, du Du rammer mig alligevel. Ja. Jeg er et BSK, og jeg misser ikke. Nej, grunden til, at det tog så lang tid, det er fordi, at jeg spawner med dobbelt liv. Nå, selvfølgelig. Er du klar? Okay, jeg hopper. Okay, er du klar? Jeg ved ikke, hvorfor jeg slår dig til siden. Det er selvfølgelig uheldigt. Det er lidt irriterende. Den hedder Creeper Hater. Okay, den skal jeg bruge, fordi den er rigtig god til bare at skubbe ting ud over, hvis der var slås med dem, tror jeg. Ja. Nå, skal vi starte parat til, klar til alt det der? Vent, yes. Vi skal kigge i kisten, om der er nogle gode ting. Åh, ja. Jeg ved ikke, hvem... Okay, det her ser rigtig kedeligt ud, det her armor med det her sindssygt høj resistance. Jamen, jeg har også en masse gode ting, som jeg sikkert ikke skal smide, men som jeg smider alligevel. What? Og det giver ekstra armor bars. Prøv lige at slå mig med noget, der slår hårdt, hvis du har sådan noget. Ikke udover, men bare slå med noget, der slår hårdt. Ja, jeg mister intet liv. Jeg mister stadig intet. Det er rigtig rart. Det er ikke noget knockback. Nej. Det er, der er en masse... Pff, hvad er det, du har på hovedet? Nej, hvor er det dumt. Jeg kan så se mit armor nu. Nu er jeg Dr. Who sikkert, eller en eller anden derfra. Dr. Who. Ja, det kan godt være med brillerne der. Det er ikke ja, men jeg har rimelig godt gear, fordi jeg har både strength, regen og resistance og speed. Det er ikke dumt gear. Okay, jeg smider så den her lucky bow væk. Jeg gider den ikke. Jeg beholder min troldemaske. Jeg vil gerne have den lucky bow, så. Vil du det? Ja. Jeg har taget den. Okay. Det er godt for det her giant blue blade. Nå, vent. Var der ikke nogen ting? Vent, der var en ekstra ting, jeg lige tog. Hvad var det, jeg tog? Jeg tog den stort våben ud, gør ikke det? Jo, der. Er den god? Nej, så er det bare verdens mest ydmygende lille... Wow, prøv lige over, hvad er det her? Ja, det skader sig overhovedet ikke på mig, fordi jeg har ekstra godt gear, men... Det... Hvad er der på? Hvad er meget sharpness? Der er ikke noget sharpness, det er ikke særlig godt. Jeg synes bare, du skulle have lov til at tjekke det ud. Kan man gå ind i telefonboksen? Det kan man nok ikke. Nå, skal vi starte, Kåre? Yes. Parat til start, tag klar til go. Zombie fight. Oj, 7 Doctor. Ej, jeg føler, der er nogle Doctor Who-referencer, jeg slet ikke kommer til at fatte her. Oj, der er TNT. Det fatter jeg. Væk med det. Kæft, en stor fyr, du lige har spawnet. Ja. Hvor der fik bare det bedste? Jeg er i mål, drenge. Nej, du skal. Hvordan er du bare allerede tonset igennem, mester? Så tror jeg snart lige, du har indtaget Fondrings rolle igen, hva'? Fuld fart fremad. Jamen, hvad kan jeg sige? Okay, jeg spawner midt i tempel sammen med milliarder andre mobs. Jamen, jeg var spawnet i tempel, og det er ikke særlig sjovt. Oh god. Ej, så kommer der alle mulige gustende Peter og bare prøver at dræbe mig. Da jeg sagde, at det her var en af de lucky blocks, jeg så allermest frem til, ikke? Ja, den er ikke... Det ved jeg ikke, om det er i hindsight tempel hen. Ui, golden pickaxe, giv mig. Oj, hvorfor har jeg så mange gode ting? Jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg skal droppe her. Nej, jeg har det lidt på samme måde. Jeg har heller ikke taget nogen ting nærmest, fordi jeg bare det skal har du da gøre. Du aner ikke, hvor mange gode ting, du får ud af den her. Det er dumt. Ja, det er det. Ja, sådan det. Det kommer til at være rigs egenrøv, når vi skal til at slås, Kåre. Ja, jeg er nogle sindssygt nogle goodie stuff, jeg har fået her. Okay, jeg bliver nødt til at samle det her setup, bare for at se, hvad der er inde i. Sådan, giv mig. Jeg har samlet en masse ting op nu, så nu er jeg good to go. Det kan man ikke. Man kan ikke bare gennemføre og så gå tilbage. Jeg er da ikke gået tilbage, for jeg har aldrig gennemført. Jeg nåede aldrig derhen, jeg døde. Så du løg? Nej, jeg havde bare smadret min lucky blocks. Nå, troede du løg. Nej, jeg blev bare dræbt på vejen. Jeg bliver dræbt gentagne gange nu. Jeg bliver bare skubbet i void. Jeg står hen og hygger, så du kan bare komme ind. Jeg læser lige, hvad jeg har på alt mit gear her. Og vent, der er også defense 26. Jeg har på 6, bare på 6, forms.
Er det dig, der kommer der med ild i? Ja, det var det. Hej, Goa. Hej. Hej. Okay, det er måske ikke det bedste, jeg har fået nogensinde. Ej, var der mange ting på dog. Men det er meget godt, at der er ikke noget her, der eksploderer. Okay, det sagde jeg lidt for tydeligt. Fuck. Hjælp. Nej, jeg røger ud over kovadet. På helvede, jeg stod lige og læste, hvad det var, alt mit gear gjorde. Men der er ikke nogen pressure plate her. Nej, nej. Du har smadret pressure plater sikkert. Nej. Hvad er det her? Det ved jeg ikke, jeg kommer. Jeg manglede en lucky block. Det er min. Der er jo mere gear end i. Hej. Hvad er det her? Gør den noget? No fight. Står du det? Fed nok fight. Ej, der var ikke meget fight over det. Det tror jeg, der er stået ved mandag. Det var i hvert fald lidt fight over for dig. Nå, vi mangler et pressure plate, Cooper. Vi skal... Har du noget sten? Nej. Har du noget træ? Nej. Har du noget... Har du nogen knap? Nej. Har Men du... jeg har diamonds. Noget redstone? Nej. Har du... Jeg kan ikke gemme, hvor du sender en lever. Hvor er det karma, det der? Hvor er det fortjent? Sådan der. Okay, er du klar til at blive tippet videre? Ja. Så kan vi lige kigge på alle de goodies, vi har fået. Jeg synes, det er sjovt, du røde. Ja, det var fantastisk. Det var nok en af de bedste dage i mit liv. Kom her, Kuba. Så skal jeg tippe en vejlig. Men er de smarte, dem her? Okay, det her, det tror jeg er rigtig forfærdeligt, Lucky Block. Så er det allerede callet nu, det næste level her. Ja. Men okay, spændende skal det nok blive. Ja. Det her, det bliver du glad for. Jeg har det kæmpe store svær. Og du har sikkert en kæmpe stor hammer. Har du det? Nej, jeg har et svær. Nå, jo. Hvad hammer, er det her? Altså. Er det godt? Okay, jeg bliver nødt til at lægge noget af det her armor væk. Jeg ved ikke, om det er bedre, det jeg har lige. Okay, vent, jeg bliver nødt til at tage det her på, fordi det ser guffet. Sådan der. Ej, jeg er smoking. Jeg er smoking hot. Jo, Zach, jeg har en gave til dig. Her, er du klar? Hvad var det? Jump boost? Det ved jeg ikke. Ja, det var lidt forskelligt godt fra havet. Men her i midten, så kan du bare lige tage noget armor, som giver dig jump boost og sådan noget. Det ved jeg ikke, hvor glad man bliver for. Ja, det var en gave for mig til dig. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det her fake vortex. Nej, jeg har også en hel masse forskellige komponenter, som jeg bare har smidt af i helvede, hvis det er, fordi jeg ikke ved, hvad det er. Ja, jeg tænker også, det er ikke godt. Hvorfor er det så giver skrald? Er du sød? Eller hvad er med det? Nå ja. Og må jeg lige prøve den her? Ja, nu kommer vi. Der bliver vi nødt til at sætte en ny spawn point. Det er lidt uheldigt. Oh, altså, nyt spawn point. Vent, der er det her regnbueul over det hele på mappet. Prøv at se, hvordan det skifter farve. Det er ret fedt. Nå, det har jeg sgu ikke engang lagt mærke til. Nej, men det er fedt. Faktisk rimelig nice. Sådan der. Men kan jeg smadre det hurtigt med pickaxe her? Jeg kom til at smadre en af dine lucky blocks, fordi jeg simpelthen havde haste. Smadre også en af dine, så. Så er det kvitt. Pumpkin! Hey, her, tag min gave. Der er mit ansigt. Det er lige dig. Jeg vil da ikke have dit ansigt. Nej, du skal se det her svær. Prøv at kig. Kig, Kåre. Kig. What? Hvad er det for en torpedo? Oj, jeg står stikker dernede med den. Upp. Ja, jo. Det er sådan den der shippetorslej, hvor man skal hoppe. Ja, det er det ikke helt. Jo. Jeg kan slet ikke dreje min mus hurtigt, når jeg går rundt til det her. Jeg kan heller ikke. Jeg hopper for hurtigt. Nå, er du klar? Nej, overhovedet ikke, for jeg har stadig muligt skrald i min inventory. Jeg er her meget overhovedet ikke klar. Jeg er klar. Jeg føler, jeg har nogle ting, jeg gerne vil gemme, men som sikkert ikke er en skid værd. Jamen, sådan der har du den fordel, at du har spillet det væsentligt mere, end jeg har. Nej, overhovedet ikke. Jeg har spillet det én gang, og jeg tager alt. Og så bare smid en masse ting væk. Altså, men du kommer okay, til at få mange penge. Okay, det her er et virkelig klamt navn på en ting. Prøv lige at overveje det her. Prøv at overveje, hvad det er, jeg hedder. Nej. Ja. Det er sådan et lidt mærkeligt navn. Ja. Nå. Er du klar? Jeg er så klar. Hvorfor er det egentlig, du er så lækker i dag? Jamen, jeg har da taget lidt fancy tøj på i dagens anledning. Ja. Hvad, okay, hvis du skal gætte, hvad er det, jeg står med lige nu i hånden? Lige 2 sekunder, så skal jeg nok gætte. En bue? Se, det troede man også, det er en pickaxe. Er det det? Det er en pickaxe. Hvad fuck? Du lige se, jeg smadrer lige det der fenster. Ups, så smadrer det. Holy shit. Men så kommer der stik ud af det. Ja, det er gingerbread, det dernede. Nå, okay, er du klar på ret til start til go? Ja. Jeg tror, de her de er virkelig dårlige, så det tror jeg bare noget med at brush igennem. Yes, godt lavet, Kåre. Tak. Og jeg fik en 4. Med...
Nå, det er bare, så kan jeg komme og kilde dig midt. Zombie væk. Åh, oh, TNT. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Åh. Oh. No. Jeg lå baglæns. Det var, jeg tror, det var et godt valg. Ja. Jeg tænker bare, at det var med at komme hurtigt frem, og så... Nej, mit spawn er væk. Jeg TP'er lige til dig, 2 sekunder. Ja, jeg er ikke glad. Hej. Det er du. Men det jeg tror ikke, jeg har sat spawn. Jeg tror bare, jeg bygger en platform, sådan der er spawn. Nå, okay. Jeg spørger spawn på det her. Miau. Åh, oh, TNT, pas på. Pas på, pas på, pas på. Nej, bare rundt. Der er ikke så mange, der overlever. Nå, okay. Der var ikke så mange, der overlever. Rest in peace, TNT. Okay, jeg tager altså lige satset her med at hoppe herhen. Og så smadrer baglæns-agtigt. Mm. Nå, det var selvfølgelig lidt uheldigt. Man kan bare se, hele mappet var færdigt. Det er rigtig uheldigt. Det tager bare 1 milliard over at dø nu, fordi man har meget liv. Det er selvfølgelig uheldigt. Ja. Og du mangler mange. Ja, det gør jeg da. Jeg er ikke lige så rutineret som dig, til bare at smadre løs. Nej, men jeg ved jo bare, at... Jamen, det er et klogt valg, det her. Fordi de her Lucky Blocks, de er forfærdige. Nej, hvorfor har du fjernet vejen? Jeg har da ikke fjernet vejen. Nå, du har bare fjernet flere Lucky Blocks eller sådan noget. Ja. Du kan godt hoppe herud. Ja, men jeg har ikke lyst til at prøve. Åh, god. Ej, nu går. Ej. Nå, ja. Kig ud. Det er selvfølgelig også lidt uheldigt. Nej, jeg kunne godt have reddet dig der. Ja, men... Nå ja, det kunne du faktisk. Det kunne du faktisk. Er det bare mig, eller bliver de her baner kortere og kortere, eller får vi bare bedre og bedre ting? Jamen, jeg tror, det er lidt afhængigt af... Jeg tror, det er en god blanding, men jeg tror også, det er afhængigt af, hvor god han har synes, Lucky Blocks er, fordi de er forfærdelige. De her, de er fantastiske. Det er min yndlings Lucky Block. Man får en kæmpe god pickaxe, hvis man er heldig. Ja. Det skal du glæde dig til. Ja. Altså, jeg føler lidt af Rainbow Legends og sådan noget der. Det er sådan rimelig ligegyldigt. Energy Sword. Har du sat spawn på det? Er det okay, hvis jeg smider dit hoved i Void? Det er Void. Wow, jeg er Void. Åh, der er lysvær. Men, fedt. Mister du overhovedet noget liv? Nej, stort set ikke. Den her smoking, den holder mig beskyttet. Ja. Nej, jeg har hele deres hoved. Nice. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor det er, jeg har valgt at gemme samtlige af mit ting. Jeg skal lige prøve det her. Fordi så ved jeg, at alle, der elsker Star Wars, bare kommer til at elske mig. Smid videoen et like, hvis I elsker Star Wars. Cool man, Jedi. Det er en stormtrooper, din idiot. Pis. Jeg har jo ikke set filmen. Ej, men det her er det heller ikke, men du bør da vide det der, det er en stormtrooper. Skal jeg komme og kilde dig med min fjerdekrog? Nej, helst ikke. Det er ikke så fedt. Nej, men der står med, det er sådan en kildefjer. Nej, nu... du må lige være glidet ud af mappet. Man glider åbenbart på de her blocks. Ja, lad os nu lige lade være med at smadre platformen endnu en gang, ikke? Jo, undskyld. Og så starter vi stedet for, klar? Jo. Der var ikke så mange fede ting her, synes jeg. Skuffende ting. Nej. Så lader du bare tilbage igen. Okay. Ja, jeg gider ikke være en stormtrooper. Mester Star Wars lover. Okay, jeg kan så heller ikke komme og sige, at jeg er klog og ved, at det er en stormtrooper. Men det stod på, men jeg vidste godt i forhold. Altså. Er du klar og parat til start til go? Okay, det var du. Okay. Der var TNT. Oh god, den platform er væk. Der er ikke noget spor. Nej, der er blitblok under. Det er fantastisk. God start. Du også? Delta Helmet. Om jeg hvad? Overlevede du også? Ja, nej. Okay, der er du. Der du flyvende ned. Jeg ved ikke, om jeg vil kalde det der overlevekore, når du bagefter dør. Nå, jamen jeg overlevede dig i første omgang. Ja, det er selvfølgelig sandt. Du dør nu. Nej, det gør jeg ikke. Jeg er nede lige væk. Jorden forsvandt. Ah, det er unlucky. Det er sandt med unlucky. Oi, yes. Ej, det... Nej, så gjorde den det igen. Hvad? Dommer. For at tro dem der træk. Jeg vil bare gerne have nogle af tingene. Det er derfor, jeg vil sørge meget for at stå sådan et sted, hvor jeg lige kan få fat i dem. Fordi den der Delta pickaxe der, den er god. Det synes jeg er den bedste ting, der er i hele spillet. Jeg mobbede for nok hele tiden. Fordi jeg var træt af, at han var irriterende, så nakkede jeg bare om ham bare med det. Man kan næsten one-shot alt. Ja. Sådan en har du ikke fået. Rigtigt. Nej, jeg har ikke rigtig fået noget godt, synes jeg. Jeg har fået en helmet, der har sindssygt gode enchantments på. Ja, men jeg tror bare ikke rigtig... Jeg ved ikke, om vores gear sådan bliver super nyttigt, når det er... Vi alligevel ikke rigtig mister liv. Når vi skal slås, Kova. Jamen, vi mister jo ikke noget liv, når vi slår. Det kommer der nye om, hvis der vi bare får sharpness milliard. Mister vi sindssygt meget liv. Det gør vi jo ikke. Jo. Jeg har en emerald maze, hvad det så er. Nu åbner jeg bare den der. Nej, så kommer jeg ud af det. What? Hvorfor gjorde jeg ikke det til at starte med? Øj, look up. Ej, var der mange af de her look up. Det er nice. Okay, jeg mister ikke noget liv af at blive kvæst i de der mere.
Oh god, land i lavaen. Ja tak. Watch, der mister jeg ikke noget fordamme, hvis det er fordi, jeg lander i lavaen. Så smart er jeg, Kroa. Farvel. Overlevede du? Det hænder tit, at du smadrer, Mabit. Nej, jeg overlevede overhovedet ikke. Nå, okay, jeg overlevede. What? Hvordan? Jeg løb bare frem. Nå, okay. Så er det lidt sent, du siger farvel, tænker jeg. Jo, men jeg troede ikke, det var lovligt. Nej, det gør det heller ikke. Hvorfor har jeg smidt min netherstar? Har du en netherstar? Nej, hvad skal vi bruge en netherstar til? Hvorfor har jeg ikke et dragon egg? Sådan en har jeg. Det satte jeg ned før. Ja, det havde jeg nå, også. Nå, vi skal bytte. Ja. Der kommer Bob 2.0. Hvad kan vi bytte? Fantastisk svær. Det er godt nok fantastisk. Er det ikke okay? What? Ja. Ja, så er det sådan et, jeg gerne ville have haft. Jamen, er vi ikke enige om, at man fortrøjer lidt sin valg nogle gange? Hvorfor? Ej, er det... Og det er ikke engang, fordi det er dyrt jo, altså. Nej. Ej, det er noget lort. Hvad er det, du laver? Jeg prøver bare at mærke det ned. Ja, nu gør jeg sådan der, så du ikke kan smadre mig mere, ikke? Disco. Så er der dig med Lucky Blocks. Yes. Øj, sæt spawn point. Godt tænkt. Okay, der det er bare blodhul, diamond og et diamond svær. Det er umiddelbart det mest skuffende, jeg har set ind til videre. Yeah. No. Ja, nå. Okay, men min hjelm til gengæld, ikke? Prøv lige at... Nej, jeg ved ikke, om jeg har lyst til. Nå, jeg mistede min. Okay, men jeg har sådan en delta-hjelm her, hvor der bare er protection 10 på, der er fire protection, der er blast protection, alle sammen er 10, ikke? Så der er noget forns 5, og prøv at slå på mig. Det er selvfølgelig lidt uheldigt. Det er rigtig, rigtig, rigtig fedt, det der lige sker der. Gå der væk. Nej, flygt. Oh, nej. Ja, så... Wait. Var der ikke flere TNT? Der var ingenting, der smadrede noget som helst. Super. Nå. Jamen okay, er du klar? Parat til start til go. Okay, her der kan man kan bare løbe. Jeg ved ikke, jeg havde bare lige lyst til at lige tage et run. Jamen det laggede helt absurd meget for mig. Ja. Run. Ja, man skal ikke kigge tilbage her. Nej. Jo. Nej. Okay, jeg var stadig i live. Ja, men jeg var også i live, indtil jeg døde. Great. Diamond Lucky Blocks'ne, forfærdelige. De er ikke særlig svære. Nej, nej. Du spawner også på forkert sted, ikke? Nej. Jamen, okay, kan jeg tippe til dig? Nej, det kan jeg ikke. Jo, du kan. Nej, så skulle du ikke stå på kanten, vel? Nå, jamen, det er selvfølgelig beklageligt. For helvede, det er beklageligt. Og vent lige, der mangler nogen. Hvorfor mangler jeg nogen? Sådan der, så er der blomster. Fordi du ikke er stedet. Nå, super duper, er det det? Jeg har brug for et pressure plate. jeg har bare træt til uld, det kan jeg ikke bruge til noget som helst. Jeg har faktisk... Prøv lige at overveje den her, jeg har fået. Lad mig se. Ej, hvor ser det ud, som om jeg har bare verdens mindste hoved på grund af det her armor. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er... Nå, ja, du ser så buff ud. Hvad gør det der? Det ligner bare, jeg har lige lovet. Okay, god. Sådan der, så går du træde på dem. Og samler du alt mit crap op. Ja. Jamen, jeg har ikke noget plads i mit inventory alligevel, så Så er der Rainbow Lucky Blocks core. Dem bliver du glad for. Okay. Ja, det er mit gear. Nej, det vil jeg faktisk ikke have, fordi det er dårligere end det, jeg har lige nu, men det ser fedt ud. Og orbs, de gode, så giver de forskellige ting og sager. Ja. Du tager lige alle de bedste, det er fint. Ja, fortjent. Jeg tager X-ray orb. Haste orb. Men har jeg taget en poison orb? Det håber jeg, at du har. Furious, hvad gør den? Og strength og... Hvad sætter den mere på? Er det bare strength? Og resistance selvfølgelig. Ja. Okay, jeg har taget en masse gode. Super. Ups. super duper. Jamen, jeg har sat rigtig meget spawn points, så det er bare rigtig... Havde du det? For jeg havde ikke. Nej, selvfølgelig har jeg ikke det. Nej, nice, du er... Hej. God. Jeg ved ikke, det er noget sammen, det der. Nej, jeg vil heller ikke. Nej. Det var da lige på holdet. Godt, slash spawn point. Så lad være med at gøre det igen nok. Jeg gjorde ingenting. Du gjorde alt. Og der er Rainbow Lucky Potion og et svær. Det vil jeg gerne. Hvad er det her? Ej, hvor er jeg meget skrald. Du gør ting igen. Du har lige sagt, du ikke ville gøre ting. Kova, hvad er det, du gør ved mig? Kova. Det er en elevator. Jeg gider ikke ind i din elevator. Nej. Sorry. Jeg har så X-ray. Jeg ved ikke lige, hvad jeg kan kigge igennem. Det ved jeg sgu heller ikke.
Nå, vent, er det bare... Vent. Okay, jeg kan kigge igennem et eller andet. Her, værsgo, der er x-ray. Nå, x-ray, det er bare water breathing. Fedt. Tillykke, den er til dig. Nej, det er night vision, din fjollehoved. Hvad laver du? Jeg sætter det hele tilbage. Det er jo idiotisk, hvor spawn er på læder. Eller uld. Ja, bare det. Jeg sætter en nyt spawn op på det døde her. Ah, men altså, du er en kæmpe idiot. Sådan, jeg har reddet mig selv. Men er du klar på ret til start til begyndelse? Ja, yeah, sure. Wow, okay, du lyder jeg har ikke nogen, der er ikke noget at leve for alligevel. 3, 2, 1, go. Oh god, oh god. Oh, shiny. Jeg får lige Rainbow Gems. Jeg føler lidt, jeg fik nogle gode ting, men på grund af det der skide ild, du har sat over det hele, mand. Jeg synes ikke, vi skal begynde at pege fingre. Jeg vil mene, det er en beklagelig situation, at der er ild nogle steder på banen. Det er jo, hvad der kan ske. Og jeg har også jumping. Men jeg kan rigtig godt lide det der med, at der er... Jeg skulle lige til at snakke positivt. Ja, hvad er det, du rigtig godt kan lide, at der er bedrock? Nej. Det er hver gang, jeg skal til at sige noget positivt, så er det bare, at alt det mest negative i verden sker, altså. Øj, Lucky Texplate, det får jeg så ikke færdig. Nej, øj, hvor ser jeg, prøv at se, hvor vildt om det ser ud. What? Wow. Okay, det er sikkert til gengæld også en voldsom lyd. Nej, jeg spawner lige træet, der gør det, jeg skal gå væk mere. Og vi kan ikke skubbe tilbage. Og jeg spawner lige en giant. Han fløj. Jeg ved ikke, hvad der foregår længere. Nej, men der er lava ud over det hele. Ja. Ej, ja. Jeg har mining fatigue nu. Nej, så kan vi ikke smadre dem. Nej. Nå, dræb dig selv. Sucky! Jamen, bare lige, at de der eddergørns, de kommer i kendelse. Så det er super. Det er super duper. Har du lyst til at sige noget positivt nu? Ja. Blev du bare ramt af lynet? Blev ramt af lynet. Nu er jeg... Et hop. Ja, jeg tænker, jeg vil alligevel slukke den der lava, men... Jeg får lige spiderens vind. Nej, for der er alligevel mere. Der er meget mere. Vil du slukke for den, Koba? Du giver dig bare gas. Jeg har ikke lyst til at hjælpe nogen nu. Var det drag ikke? Nej, det er bomber. Bump. Og granater. Nå ja, fordi der var ikke nok bomber i forvejen. Og en kæmpe stor pige-zombie. Vent lige. Unexpected death. Okay, jeg kommer til at dø det stille og roligt af poison. Nej, det er det poison overfor, jeg samler. Der er en Wither uden Wither. TNT match. Bomberman. Gå væk, Bomberman. Jeg tænker umiddelbart, at jeg bliver nødt til at prøve at flygte. Okay, jeg tænker umiddelbart, at Bomberman, han har ødelagt alt og alle på den server her. Ja, det er helt dødt. Wow, jeg fløj op i luften. Jeg har ikke reageret endnu. Okay, jeg rører bare direkte ned i... Oh god. Jeg ved ikke. Nej, okay, jeg er blevet smidt ud. Det er selvfølgelig også lidt uheldigt. Det er ikke rigtig lucky block, hvis man ikke smadrer serveren. Sådan er det, Kåre. Er du også røget ud? Ja, ja. Okay, super fedt. Okay, fuck. Du skal ikke glæde dig til at komme ind. Nej, jeg er inde. Jeg er død. Ja, ja. Vi er back. Serveren er ikke crashed alligevel. Nå, jo, det var den. Men vi er back. Den er tilbage. Vi er sat med tilbage. Bedre end nogensinde før. Det er måske så meget. Hvad synes du om det nu, Marco? Har du noget positivt at sige nu? Ja, jeg kom hurtigt ned fra... Præcis. Øj, der tager jeg lige hoppet. Og så, wop, og op. Øj, der går okay, ned. En kæmpe stor fyr, og en ender drag. Yes, jamen, hvis man ved ikke, hvad smadret før, så er det da i hvert fald nu, når der er en drag. Der er to. Nå, okay, jamen det er også bedre end en. Ja, helt afgjort. Nå, det er sådan en karmortøj, der ligger der i midten. Skal jeg lige kaste en lille bombe efter dig? Wow. Bedste sko nogensinde. Lad os lige dræbe de der Ender Dragons. Nej, lad os lige gå videre. Væk fra den. Jeg var i gang med at skyde. Bare TB til mig. For helvede. Okay, vi ødelægger dog en kiste, det er så lidt træls. Ej, okay, der er ikke... Jo, der er en nutshapples der. Okay, herovre der er noget rimelig godt. Der er Camel Sword og Flock. Okay, jeg har altså fået nogle vilde sko, men jeg ved ikke, hvad de gør. Instant health boost. What? De hedder Ninecat. Hold op. Jeg kan hoppe op. What? Oh. What? Og så er der sådan en regnbue efter dig. Men jeg kan ikke komme ned igen.
Jo, ja, nej. Nej, det var sgu. Oh, men du kan løbe helt vejen ned til mål, og så bum. Jeg kan ikke løbe hurtigere end det her. Det er selvfølgelig også lidt uheldigt. Ah, det er rigtig træls. Nå, jeg kan selvfølgelig bare tage dem af. Nå, det er dumt. Jeg havde ikke lige tænkt over det. Okay, god. Jeg har nogle ting, jeg lige skal teste med dig. Jeg har en bombe. Den ser sådan ned. Ja. Jamen, så... Oh, jeg kom til at tage bedt til dig. Nej. Rolig, jeg spawn point er væk. Jo, jeg har spawn point. Bare rolig. Jeg havde et spawn point engang. Så bare stille dig ned på... Ja, det er selvfølgelig heldigt. Sådan der. Stille dig hernede og sæt spawn point. Det går ikke i stykker. Ja, tror jeg. Nu skal jeg lige prøve min nuke. Og prøve at se, hvor episk den ser ud. Er du klar? Parat. Ja. Pumpet. Kommer lyden fra en indre drag. Det er spændende. Var det kun mig, der døde? Ja, jeg døde i hvert fald ikke. What? Heller ikke, hvis der er en til. Jo, det døde jeg. Nej. Mit spawn point er væk. Det er mit ikke. Åh, det er godt. Jeg tror, jeg smadrede et stykke bedrock med den der. Ja, og der er glas i stedet. Nej, jeg skulle lige tage TP dig til mig. Det havde været dumt. En lille smule. Sådan der. Hej. Nå, er du ved at være klar? Nej, jeg skal lige sætte spawn point. Jeg har en ting, jeg skal teste. Min small bomb. Nej. Sådan. Det er herligt. Fantastisk start. Nej, skal vi starte, eller hvad? Ja, lad os. Så er vi i gang. Men da vi startede? Jeg er så meget startet. Wow. Der er lige her, du løber hurtigt på de grønne blocks. Der er bedrock under hele vejen, det er godt. Det kan vi godt lige at se. Det er det bedste. Jeg elsker bedrock. Det er faktisk lige før, det jeg er allermest glad for at se i det her spil. Nej, jeg er tonset over. Pas på med at steppe sådan til siden på de blocks der. Eller gør det kunne også være ret sjovt. Jeg fik ingen potion. Jeg synes ikke, der er sådan super meget uheldigt. Nå, nej, okay, men jeg er også kun død 3 gange. Nej, det skal jeg lade mig sige på hver gang, jeg siger det. For helvede. Du er sat. Skal jeg aldrig jinx den på den måde? Og det lagger bare sig, der var en milliard castner, altså. Jeg har aldrig set så mange mobs i mit liv. Hvorfor? Jeg har aldrig oplevet så meget lag. Kill all entities. Let's go. 4 FPS ligger jeg på. Der. Den nægter bare at kille den. Det er serveren igen. 2 gange på en episode. Det er en ny rekord. Hvad mener du? Det lagger da ikke. Nej. Det er bare et stillbillede. Det er bare... Okay, så kan man lige tjekke mappet ud. Ja, jeg kan lige tjekke de ting, jeg har. Jeg har faktisk fået rimelig godt gear. Du har også fået smadret mange. Øj, er du sindssygt? Jamen, jeg mangler kun 1 eller 2, tror jeg. Kan jeg dræbe igen? Nej. Åh, noller. Åh, det er selvfølgelig det er rigtig træls. Det er lidt uheldigt. Vi er back, Kova. Vi sagde med back. Nu bliver det så spændende. Nu bliver det spændende at se, hvor meget der egentlig er tilbage. Altså, jeg er ikke inde endnu. Den står bare locking in. Jeg er inde, men der er ikke nogen verden. Okay, nu er den der. Okay, altså, jeg kommer ikke videre af min telescreen lige nu. Nej, lad mig sige det sådan. Jeg kan ikke dræbe mig selv. Altså, jeg skriver slash kill i chatten, og så... Er der stadig en masse entities? Nej. Er der sådan en monster og sådan noget? Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke trykke respawn. Jeg dræbte mig selv 3 gange, åbenbart. Ej, det er uheldigt. Ja, okay, jeg prøver at tage den i webkontrollen så. Sådan, nice. Kova. Så, nu er vi Gucci. Den har dræbt dem alle sammen, tror jeg. Ja, jeg kan ikke logge ind. Nej, det kan jeg ikke. Så vi er super Gucci. Okay, men nu har jeg dræbt dem alle sammen, så kan jeg restart igen, og så er vi der. Yeah. Yeah. Hvis det ikke virker nu, når det andet lige er kommet op, altså, så tilter jeg. Så er videoen slut. Nå, er det den Minecraft-loggy-blog-karriere, der er død der? Død før den rigtig startede. 2 episoder inden, så bum. Landen. Det er ingen løg. Ej, den kommer ikke op igen, den server der. Den har simpelthen givet op. Ved du hvad, jeg går bare ind i en single player, og så placerer jeg en hel masse lucky box. Jeg joiner. Jeg kommer hjem til dig, Kåre. Nå, ja, serveren er op. Er den det? Det tror jeg, den var i hvert fald. Knocking in. Jeg er inde. Hvordan kan du komme ind? Jeg ved ikke. Jeg skal måske restarte mig selv. Jeg skal nok restarte min Minecraft. Så, Kåre. Så virker den. Virker den? Er du inde? Nej, det ved jeg ikke. Det er bare for at være det positive stemme omkring det.
Den virker. Jeg er en... Du bliver også bare ved med at falde i void. Ja, der er hul i void, og jeg kan ikke dræbe mig selv. Den så også bare rigtig meget bare stok hos mig, bare på logging in. Nå, men jamen, ja, serveren, den lever ikke længere, lad mig sige det sådan. Den er dræbt. Ja, nu er jeg nede på over 1000 blokke i højde. Øj, jeg kom ind. Skriv slash. Nej, jeg kom ikke ind. Den timede out. Ja, du kom ikke ind på min skærm heller. Anden gang, lykkens gang. Jamen, Kova, så må vi lave den mest deprimerende outro, vi nogensinde har lavet i hele verden. Oh, jeg er i live. Sådan. Jeg er inde. Er du det? Ja. Kan du dræbe entities og sådan noget for mig og smadre ting og sørge for, at jeg kan komme ind og alt muligt? Der er ikke nogen entities. Der er ingenting? Nej, men chatten er også død. Jeg kan ikke skrive noget. Men jeg lever. men chunks lige... loader ikke. Nej, ja, jeg kommer igen. Jamen, jeg tror måske, vi bliver nødt til at takke af. Hvad nu døde jeg? Respawner du så igen? Nej, jeg kan ikke trykke respawn. Det er uheldigt. Det er rigtig, rigtig uheldigt. Jamen, så må vi sige, vi får styr på det her serverhejs til næste gang. Men det passer perfekt, fordi vi var nået til bane 10 ud af 15, så vi det lige husker. Og det betyder, at vi kan få den ultimative finale sidste episode næste gang, når vi lige får serveren til at virke. Vi skal lige give den noget kunstigt åndedræt, hjertemassage, alt det gode der. Var det kunstigt åndedræt? Det var mig, der... lød som en forpustet gammel mand. Ja, det er mig. Den gruppe. Ja, super. Så jamen skal jeg tusind tak dog for at sidde med på den her video, så godt kunne lide, må jeg meget gerne give den et like, og så må I gerne subscribe til kanalerne, hvis I ikke allerede har gjort det i forvejen, og have en rigtig god dag indtil næste gang vi ses. Farvel. Farvel.